Godmorgen, godmorgen, mit navn er Brian. Så har vi lorten tilbage, kan I høre det? Kæft, hvor har det bare været dejligt, fredeligt og stille og roligt. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Hvor er pifuleren? Ja, der ligger kraftedet med dernede på at åbne øjnene, mand. Og så den der lyserøde dims, der du tog med, også, den ligger også dernede. Hvad sagde? Ja, sådan har jeg det også med satan med dig over. Har hun bare ladt den misbruge? Ja. Prøv lige at se, hvor meget hun har censureret sit dig. Det kan godt være sådan i hår. Dårlig mascara, da. Du skal ikke blive noget YouTube. Det er godt. Dårlig mascara, da. Velkommen til. Den der skal køres til Hobro. Jeg har kunnet sove længe i en time. Hvis hun blev væk i den her uge. Så var den eneste uge, hvor jeg kunne sove længe. Fucker hun det op for mig? Ja. Ja, det gør hun. En tur til Hobro bliver det vist til. Så vi kommer af, hvad barnet er. Vi ses senere. Vi ses måske nede i Hobro, det ved jeg ikke. Vi ses måske ude i bussen. Jeg har ikke lige fundet ud af det. Kom ind på mig, den skal... noget... ostemad. Velkommen til bussen, lusen, lusen, fussen, lusen, bussen, fussen, lusen, bussen, bussen, fussen, lusen, bussen. Oliefyr duer ikke. Igen. Og det er sjovt nok, dengang jeg fik den tilbage, der virkede det. Jeg ved ikke, hvad der er, der går galt med den, men det duer ikke. Så jeg sidder bare her tis. Og tis fryser. Jeg har trykket turen igennem, og jeg har været nede og afleveret min datter nede i Hobro. Og vi skulle forny hendes pendlerkort, eller hendes periodekort, eller hvad det nu her. Og det er alt sammen meget godt. Bortset fra, at hun synes ikke, at hendes far har empati. Og hun synes ikke, at hendes far er sød og støttende. Og hun synes ikke, at hendes far er ligesom dem oppe i Aalborg. Nej, det er sgu da mærkeligt. Jeg er jo ikke dem oppe i Aalborg, for fanden barn. Jeg er jo ikke ligesom dem. Jeg er mig. Og jeg er din far. Jeg. Så sådan lidt... Det var da træls at komme hjem til din far, når du ikke har det særlig godt, eller... Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Jeg bliver sådan helt... Super fedt at få barnet hjem. Utilfreds, eller hvad man nu kalder det. Der var da ikke særlig begejstret. Men vi har et møde her tidligere senere i dag, som jeg så er spændt på at se, hvordan det forløber. For nu har jeg ikke set min datter knap 14 dage, hvis det gør det. Og de spørger så, nå, hvordan er det så gået de sidste 14 dage? Hvordan er udviklingen gået imellem jer? Hvad? Men der har ikke rigtig været hjemme de sidste 14 dage, så det er lidt svært at fortælle om en udvikling, der ikke har været der. Ja, det kan jeg da godt se. Ja, jeg er spændende. Jeg er spændende på at se, hvad de så vil. Hvad vil de så tage fat i? Fordi vi kan ikke rigtig fortælle dem noget, der ikke er sket. Det er jo logisk lubik for bukken, nikke og hønsen bok. Og grunden til, at jeg ikke rigtig vil vise jer det der nede i Hobro, det var fordi min datter, hun virkede ikke som om, at hun var ikke tilfreds med verdenssituationen. Så jeg skulle lige finde ud af, hvad gik det egentlig ud på, og var vi sure på hinanden, eller hvad delen gik det ud på. Fordi hun sagde også til mig i går aftes, så forsøgte hun at sige noget til mig, mens jeg stod og børstede tænder. Når jeg børstede tænder, så hører jeg ingenting, for jeg har en rungen inde i kraniet. Så jeg hører ingenting. Det er ikke en rungen, men jeg har den der børstede tænder-lyd, den kører på mine tænder inde i mit kranie. Jeg kan ikke høre ret meget andet for den lyd, der er derinde. Jeg synes også, det er mærkeligt noget at snakke til en, når man... Det er lidt ligesom, hun snakker til mig, når jeg står og barberer mig. Det kan jeg heller ikke høre. Det runger også ind i mit kranie. Det er larm ved mine ører. Det er sjovt, folk. Når du står og pisser ned i kummen, så snakker folk til dig. Når du står og vasker hænder, så snakker folk til dig. Det er de tidspunkter, hvor du ikke kan høre en skid. Når du er i bad, så kan folk ikke... Jamen for helvede! Lad være med at snakke til mig, for fanden, når jeg er ude på badeværelset. Eller så snak til mig, når jeg tørrer mine fingre. Når jeg sidder og laver nummer to, altså snak til mig på de tidspunkter, hvor jeg ikke pisser ned i kummen, larmer med vand, eller barberer mig, eller tandbaster mig. Altså, åh, ja. Så hendes far har altså mangel på empati, så min, om det er så, fordi hun har været oppe og oplevet en delens masse empati oppe i alderen, det ved jeg ikke. Om det er, nå, var det synd for dig, åh, det er, nå, det er, altså, det er jo ikke måden, man lærer at klare sig selv på. Men igen, det kan godt være, det hun har brug for. Hun har det åbenbart heller ikke godt i offentlige rum. Hun har det åbenbart heller ikke godt med noget som helst overhovedet. Og måske så er hun faktisk bare et stort problem, barn i bund og grund. Og lige i øjeblikket, så vores lægehus er uden læge. Så det vil sige, at det er lukket helt ned. Så jeg ved heller ikke rigtig lige, om jeg får min medicin, når jeg skal bruge den. De har det godt nok 5 dage til at godkende den. Men hvis lægen dertil ikke er i stand til at kan godkende den, hvad så? Vi er jo nogle mennesker, der skal have medicin. Min datter vil gerne åbenbart over at snakke med lægen, fordi hun tror, der er et eller andet. Men dem oppe i Aalborg, de siger, der er ikke et eller andet. Hun er bare en pige med god energi, og det er alt, hvad det er. Bare fordi faren har ADHD, behøves hun ikke at have ADHD. Det siger de oppe i Aalborg. De mennesker, hun omgås deroppe i Aalborg. Så siger jeg til hende, jamen det er super godt, super fint. Så lad være med at komme og piv. Altså, jeg forsøger bare at hjælpe dig og fortælle dig, hvad jeg kan se. At jeg kan se lighedstræk mellem dig og mig for alvor. Om det har noget med din sygdom at gøre, eller hvad det har, det ved jeg ikke. Eller om det har noget med ADHD at gøre, om det er min sygdom, eller hvad delen det er.
Det ved jeg ikke, jeg kan bare se nogle ting, jeg sagde mellem dig og mig. Og så går hun og snakker om også, at hun kan ikke udstå min stemme, og jeg giver hende stress, og jeg ved snart ikke, hvad der gav med det barn. Fordi at hun ikke lige får hunden til at gå den vej rundt om hendes ben, eller hun ikke lige får hunden til at gøre sådan og sådan, eller hvis begge lås ikke er slået til, så får hun stress. Altså lås på hundens bur. Hvis hunden ikke går to gange rundt om det ene ben, eller... Jamen, det er de mest mærkværdige ting, hun går for stress over. Så siger hun, jeg får stress! Og så siger jeg, barn, prøv nu her. Det er altså ikke noget, du bare skal gå og spøge med. Hvis du får stress, så er det mavesår. Det er fravær fra skole, og det er flere måneder, og du skal indlægges, og det er lige før i hvert fald. Stress er altså ikke bare en sygdom, man går og joker med. Men det forstår man der tydeligvis ikke. Ej, jeg får stress! Du ved ikke, hvad stress er. Det er helt tydeligt. Og hører du ikke ved, hvad stress er. Godt være, du har svært ved at være i din krop eller et eller andet den stil, men det er fandme ikke stress. Du klarer dig med mig, din lille bums. Nå, jeg er snart ude med min første nummer 2 skolebarn, og så prøver vi lige at snakke ved siden senere. Det var lidt en mærkelig morgen, og det var også en morgen fuld af larm, og det var... Jeg har lige haft 2 gode morgener, hvor jeg kunne sove længe, og har nydt det for fuld skrue. Og så kommer onsdag og torsdag og fredag, og barnet, hun siger, ja, og jeg kan ikke komme tilbage til Aalborg før sådan og sådan og sådan, fordi han skal lige en tur til udlandet, og den person, hun sover op hos, skal en tur til udlandet for at hente en hund udefra. Og Kirsten, hun var bare ellevild for at se barnet, og og larmte de bare her det meste aften. Og ja. Ej, det var så hyggeligt at få barnet hjem igen. Jeg kan godt lide hende, jeg elsker hende overalt på jorden, men... Hvorfor er børn så problemfyldt? Hvorfor er børn så fuld af ballade? Hvorfor kan... Jeg kan ikke lide børn. Jeg ikke. Hvorfor har du så det arbejde? Fordi dem her, dem kan jeg sætte af, når jeg er færdig med dem. Altså, jeg kan samle dem op, og så sætte dem af. Og så er det ude af mit hår. Jeg har maks 2 timer om dagen. Den ene ende og den anden ende. Og det er fint til mig. Og i den tid kan jeg godt ikke pylde om dem, men prøve at forstå dem. Når jeg så kommer hjem til min datter, så skal jeg prøve at forstå hende. Hvis det ikke går efter hendes hoved, så hisser hun sig bare op og begynder at råbe og skrige, eller stå og larme, mens jeg forsøger at sige noget, eller et eller andet. Men jeg holder her, og oliefyret virker, ikke? Og pølse, man, så jeg fryser bare helt vildt. Hvorfor har jeg ikke taget en hue på, din bums, mand? Ja, det vil jeg faktisk heller ikke. Det kunne være mega ninja at have gjort det. Vi ses senere. Så har jeg fået sat skolebørnene af. De ved ikke, skal jeg fortælle jer at samle dem op, for det ved I jo godt. Det kan da godt være, vi skal det. Jeg har samlet skolebørnene op, og jeg har sat skolebørnene af, så der er styr på skolebørnene. Jeg trykker en ny tur, og der skete ingenting, og jeg har ikke trykket en ny tur igen, det tror jeg faktisk ikke. Det mindes jeg ikke, jeg har, men jeg trykker en ny tur i hvert fald én gang. Ej, sikkert noget Christo fik lavet derude. Det viser ikke at være noget. Jeg er på vej for tank. Jeg har ikke det helt vildt. Åh, hvad nu på med det der brænd? Der går for. Far, fordi I går lam med uld på, så... Ah, det er noget ulden skidt, du snakker om. Ulden skidt, du skal... okay. Næste tur, det er skolebørn kl. 12. Og så er der skolemøde senere. Med mindre, jeg får noget herinde til, som jeg ikke har forudset. Som ligger og smager hele min onsdag formiddag. Men det må vi se. Jeg mangler en enkelt streg nede på displayet. Så er det sådan set det. Så jeg vil køre over og tanke, og så vil jeg køre hjem af. Og så klappe min lille hund på numsen, fordi at den har været en slem lille buff. Den ignorerede mig her til morgen, sådan en djævelsk dyr. Hvorfor? Fordi barn var hjemme. Det var bare mere vigtigt for den at sige, se min køben, se min knogle, se det der. Så jeg er lige blevet puttet på ignoreringslisten, fordi jeg duer åbenbart ikke længere. Jeg er bare for gammel til den lille buff. Det er bare hårdt at være gammel. Vi ses 12 skoleture, tænker jeg. Så er vi på vejen igen. Vi skal lige en tur på vejen igen. Vi skal ud og se, hvordan landet ligger hen. Mig så min kære følgesven. Jeg er på vej op efter min skolebørn kl. 12. Jeg har 2 styks. Hvad jeg ved af i hvert fald. Så det er dem, jeg er på vej for at hente, og så kører jeg dem hjem. Og så skulle jeg mene efterfølgende, at så kan jeg lige så godt bare køre direkte til Skørping igen. Fordi så skal jeg hente min datter inden alt for længe. Så går der 10 med det. Tak så meget, Signe. Det kan jeg godt høre. Så jeg vil sætte mig til at se noget musik og høre noget radio. Eller se noget musik. Høre noget til hævelferie. Vi ses mellem 12 børn og min datter, for at vi lige høre, hvordan barnen har det. Fordi at... Hvor skal hun tæsk? Træng som gav i øvrigt. Gav nogle gardinebank. Hvad her sådan noget?
Hun trænger nok bare til noget kærlighed, jeg ved ikke. Jeg ved ikke lige, hvad hun trænger til, men hun er imellem mærkelig. Så det er det, jeg kom frem til. Så det prøver vi lige. Tæsk hende lidt. Eller så noget af. Nu er de lukket for varmen igen, og der er kul som i en bryggeres røv. Bundgravers røv, en bryggergraver røv. En røv på en eller anden person. Nu kører den, fordi den vil ude. Siden har den gemt sig et sted. Hun tog alle af med sig. Men hunden den er her endnu, fordi den ikke kunne sige den med mig. Land op til toppen endnu, og jeg har landet af min gamle bog. Og jeg har langt op til toppen endnu, og langt op. Og jeg kan nok komme igen, kan I tro, for jeg er med en mand til med min gode. Min hævn til gode, ja. Pointen her, det er bare, at Brian, han har kørt. Jeg hentede børnene op på storeskolen, og så har jeg kørt dem, og der var 2 stykker i dag. Jeg var godt nok lidt i tvivl, om det bare var mig, eller om det var bare mig. Se, hvad er det, Fjerde? Nej. Jo, det jeg faktisk var i tvivl om, det var, fordi pigen, hun plejer altid at være sindssygt god til at være i god tid, og stå deroppe, og stå klar, og vente på mig. I dag kom drengen først. Og så sidder jeg og tænker, giv vide, hvor pigen hun bliver af. Er der noget, jeg er gået glip af? Er der noget information, jeg ikke har fået? Skal hun ikke med i dag? Så jeg ringer til datterens mor, og så siger dags. Jeg vil bare sikre mig at høre, om din datter, hun har mødt ind i skole, om hun skal med hjem i dag. Hun skulle meget gerne være der. Super duper. Men så venter jeg bare, fordi hun plejer nemlig, som jeg sagde tidligere, hun er god til at komme, eller rettere sagt, vente på mig herude. Foran. Det plejer hun at være god til, så tænker jeg, så er der et eller andet, der har taget hendes opmærksomhed. Ganske rigtigt. Som hun selv siger til mig, tiden smuttede fra mig, og det er også okay. Jeg vil bare sikre mig, at jeg skulle have dig med, så jeg ikke var kørt uden, og det kunne da egentlig nemlig være endnu mere trælst. Jeg er nu på vej over til Skørping for at samle min datter op, og for at vi kan komme til en møde. Jeg er spændt på at se, hvad de siger til os i dag, og jeg er spændt på at se, hvad vi skal sige til dem. Det er da ikke været hjemme 14 dage. Godt og vel 14 dage. Men jeg synes, det er okay. Hvis hun hygger sig deroppe, og hun er tæt på veninderne og alt sådan noget, så kan jeg ikke være sur over det. Hun hygger sig, og det er det, det drejer sig. Og det er fed, og det er godt. Og tillykke med det. Din bitte røv. Ja. Så er lige en Tesla der ikke giver bevæge sig. Hun skulle da vist lige knækkes på midten inden af. Ej, det sagde du ikke højt, Brian. Og det må hun gerne. Hun skal bare ikke have ansigtet sådan i den der sminkekasse-dåse der. Så rigtig businesswoman, som min datter hun vil have kaldt det. Fordi at, nu ved jeg så, hun synes, at naboens Audi er en business Audi. Eller business bil. Så jeg må antage det der, du er også en businesswoman. Fordi hun kunne godt have kørt. Men hun kørte Tesla. Og det er bare fedt. Jeg har ikke mere at sige, jeg er på vej efter min datter, det er så det, jeg gør. Og så ses vi senere. Jeg tænker lige inden vi møder, og lige inden vi kommer til møde, og ganske kort tid efter, fordi så har vi lige en opsamling. Og så er der skolebørn efterfølgende, og så kører vi skolebørn hjem, og så er det bare rar. Så smager vi dem alle sammen. Yeah. Dags, dumme. God dags. Jeg har lige kommet til at give min arbejde. Hvad siger du? Jeg har lige god musik i min arbejdsmiljø. Nå, tillykke med det. Hvad? Det var da tillykke med det. Det var da dejligt at have god musik i sin AirPods. Det der træls er dårlig musik i sin AirPods, tænker jeg. Der er jo egentlig ikke så meget snak om det, tror jeg. Så put din AirPods i igen? Nej, til det der med. Nå. Der er jo ikke sket så meget siden. Nej, det ved jeg jo godt. Men jeg synes, det er meget heldigt at få tiden fri, så det er fint med mig. Ja, det er typisk bare sådan noget. Børn er bare fuld af problemer. Jeg er simpelthen også spændt på at se, hvad vi skal snakke om, eller hvad de vil snakke om, eller... Når jeg fortæller dem, jamen hun har ikke været hjemme de sidste 14 dage, for helvede, mand. Hun giver ikke sin far. Hvad de så siger. Jamen, så finder vi børn hjem til. Ja. Det var godt. Hvis det er det, der skal til, så er det det, der skal til. Jeg har sagt til dig, det er dit liv. Jeg skal ikke stå i vejen for det, stemme. Jeg fik de der trækninger i nakken i timen, ikke også? Og så Jeanette, hun sad bare stirret på mig, så var trækninger i nakken. Jamen, de der tics. Tror du ikke bare, det er noget, du efterhånden bilder dig ind? At din hjerne, den er ved at være så fucked up, fordi du går og bilder dig alverdens ting og så herind? Det ved ikke. Nu er du også ved at få tics. Altså, inden du er færdig, inden du er færdig, ikke også? Så er du sådan en handicappet ind, der sidder i rullestol, og dine ben, de strider ud til højre og venstre, og dine arme, de sidder... Far, det er jo ikke tics. Og så kan du sidde sådan her i nakken.
Og lige en lille burhøne, hvad fanden er der galt med dig, mand? Når jeg bliver nervøs, så kommer jeg ned. Når du bliver nervøs? Når du bliver nervøs, hvad fanden er der at være nervøs for i timen? Jamen, det er for eksempel, hvis jeg nu skal sige noget, eller gulvin, eller gule, lille ting der. Eller hvis... Åh, oh, det er ikke en bil! Når lærerne kigger på mig, det kan jeg heller ikke lide, eller når folk kigger på mig, så kommer de også, fordi så bliver jeg sådan bøde. Fuck, du er mærkelig. Som i... Fuck, du er mærkelig. Åh, lad være for! Det er der, du... Du må ikke kigge på mig, så får jeg tics! Nej, far! Hvorfor får du tics? Det er jo ikke tics, det er trækninger. Tics, træk, tic, træk. Det er præcis det samme. Det er præcis det samme, dit underlige morgen. Karsten, tror, det er fordi, jeg tager min nervøsitet og lægger det over på noget andet, så jeg bare være nervøs. Ja, det tror jeg, han er fuldstændig ret i. Det er bare fordi, du vil være mærkelig. Hvis jeg kunne stoppe det, så havde jeg tænkt mig. Det er sæt, folk! Det er der, Martin! Hvad fanden snakker du til? Martin. Okay. Verden! Se lige Emma! Hun snakker til jer! Ja, far, der er ingen mennesker i din pose, man. Hvem skal man gøre nipper ud? Hey! Det er fandme jo noget lille verden, du bor i. Jeg bor faktisk lige så stor verden som dig. Åh, og din verden er mindre end min. Fordi min er sejere end din. Min er 81 år gammel. Eller hvad? Åh nej, det var da jeg blev født. Min er 12. Snart. Og din 12. Åh, 13 år. Hvem har skidt på den her? Hvem har skidt på dig? Det er mig. Lige præcis. Går hun bare skidt på sig selv. Underlig bare. Indenfor til det der pjat, der. Du var ved at være og sige, jo, jeg har det hårdt i. Lige præcis. Er det hovedet, jeg bare rarest at have? Eller det ved jeg sgu ikke. Nå, man kan da lige være med at starte den op i anden gear. Det kunne man jo for eksempel. Nej, jeg synes seriøst, han roser mig for ting, som jeg overhovedet ikke er berettiget til. Det synes jeg. Det synes du også? Ja. Ja, godt. Men jeg fatter ikke hans ros, jeg ved faktisk ikke. Nå, synes, okay. Bare, ja, lige så kommer der på ros, så står man bare, hvor kommer det fra. Ja, altså det er bare, når han siger, at jeg synes, din far han gør det rigtig godt, og den måde, han gør det på, det er bare rigtig godt, og jeg så sidder jeg bare og tænker, hvad er så specielt? Hvad fanden er det, jeg har gjort? Hvad har jeg gjort, der gør, at han ser ro? Hvad snakker du om? Du ved ikke, hvad du snakker om, men du er ikke fuld. Men det tror jeg ikke, han har. Men det kunne godt være, han var det. Men det ved jeg ikke. Ja, det var også det, jeg tænkte, hold kæft. Nå, så er det bare ingen opmærksomhed herinde længere, fordi nu kører der en blondie bus udenfor. Og så sad jeg og tænkte, giv dem det, Tim. Nå, vi har været inde ved det her kære møde her, for det overstået. Snakket med de folk, der var derinde. Og min datter har fået læst en masse ting og sagde, ui og af. Og så ser jeg hende ikke de næste 14 dage, tænker jeg. Tager hun op til Karsten igen og kaster med sko og alt muligt. Fordi der kunne hun jo få lov til det, og fik jeg ved. Ja, så kaster jeg med ting. Ja, det gør du satan ikke hjemme hos mig. Nej. Jeg kan ikke se, hvad der skal kastes med ting med. Fordi du kan jo smadre et eller andet, hvis det var, at du gjorde det. Og du reparerer det sgu ikke. Du køber ikke nyt. Du... Åh, her barn. Hvad betyder det? Det betyder, at han skal slukke for sit, eller at... Ikke at han skal slukke, men hvis han ikke er klar over, at han har det på. Nå, han har slukket. Mm. Det var en mand med blink på taget. Så fik han lige den her, så slukker han for. Og det var det, min datter, hun spurgte ham. Hvad? Ja, vi kører bare direkte. Ja, det gør vi bare. Der er 13 minutter til, jeg sådan... I gåsøjen skal hente børnene. I gåsøjen. Yeah. Hvad er det, det for noget? Hvor er du på vej hen? Og der er en iskold. Han står hashtag Kinaland. Klimamax. Okay, han gik bare sådan. Klimamax. Mane. Pas på de der skinneben. Sådan økse, der er lige ind i skinneben. Det kunne bare være træls, der var. Den er design til at flække en træ. Tror du så ikke, den kan flække en skinneben, måske? Der er mange, der bliver slået ihjel med en økse, far. Nå, så det vil sige, at du vil simpelthen slå mig ihjel med en økse nu, Emma? Ja. Yeah. Okay, siden at du lige tilføjer far. Fordi far har da ikke slået nogen ihjel med en økse endnu. Det kan godt være, jeg skulle tage at gøre det. Jeg har hende ude i skuret. Jeg må ikke drikke den her nu, så. Nu, så nu taler du pænt. Hvad snakker du om? Du kan skynde dig at hive den ned inden det er. Eller så sæt den ned i lågen. Indtil vi har sat børn af. Hej, Martin.
Ja, så må du holde øje med en. Du har alligevel ikke andet at lave. Vi skal have en dreng med hjem herovre. Vi henter børn, og så er det jamen, bare hyggeligt at være også der. Kender I det der med, at man går i sin egen verden, og man har det sådan rimelig okay, og alting kører, som det ikke plejer? Men det er hyggeligt at prøve noget andet, det man plejer. Det kender jeg godt. Ja. Det, der sker her, det er sådan set, at jeg er uden for det, jeg plejer. Fordi lyskrydset er stadigvæk nede i byen. Min datter sidder ved siden af, og jeg har bare travlt med at komme hjem. Og så glemmer jeg igen at lukke den ud på vejen. Så jeg tænker lidt, at det må vi så gøre her jo. Men jeg er ved at redigere den, og den er næsten færdig. Der mangler bare lige det her. Det er sådan lidt en underlig slutning, fordi igen, der kommer børn. Og så er jeg bare nødt til at slutte. Men børnene, de står herovre, og de blev sat af, og de blev hentet, og det alt sammen er godt, og de blev afleveret de rigtige steder. Hurra for det. Og vi er kommet hjem. Barnen sidder og laver negle, og Kirsten trisser rundt og laver blage. Se, der var hun. Hvad er det dernede? Så ved I, hun stadigvæk er her, og hun lever stadigvæk i bedste velgående. Ja, hun går så hjem, hun går så hjem, hun går så hjem, hun går så hjem. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den endelig flyvende til i morgen, til vi ses igen. Guys, jeg prøver lige noget nyt, men den kommer ikke til at lukke ordentligt, så den kommer bare sådan. Vi ses i morgen. Hold den flyvende. Det kan godt se, der kommer stadigvæk lys ind, så den er ikke helt god.